Okay. Goddag, jeg hedder Jakob Herske Morgensen. Det er min første NFL-video, som jeg må sige, det er, jeg glæder mig meget til at prøve at lave sådan en. Og hvad min viden, den er begrænset til en vis del. Jeg har kun set NFL i 3-4 år. Men jeg gør mit bedste, og jeg elsker sporten helt vildt. Jeg skal sige, mit yndlingshold, det er Minnesota Vikings. Måske lidt for meget inspireret af NFL, men jeg elsker det, og jeg elsker også det kan jo ikke passe, det er ikke 4-5 år, det er nærmere 6 år. Fordi jeg så også, da far han var der, og det var hjerteskærende, men det også fantastisk på en eller anden måde. Og det var egentlig ham, der bragte mig ind i sporten, det er Brett Favre og hans spil og hans karisma. Men ja, i dag der vil jeg bare lave et hurtigt rundown igennem de forskellige headlines, der egentlig må være ind til sæsonen. Og hvad jeg egentlig går ud fra, der kommer til at ske i sæsonen, hvad jeg håber, tror jeg, især med mine Vikings, uden at være helt alt for delusional, så har jeg da forhåbninger i år, som jeg ikke har haft i et par år i hvert fald. Men ja, hvor er der spillet til, eller hvor skal man ellers starte ind med Minnesota Vikings? Som fan, så håber jeg da virkelig, at Teddy Bewater, han får steppet op, og det er jo egentlig ikke ham, der skal steppe op et eller andet sted. Det er lige så meget alle dem rundt om ham. Og jeg vil faktisk, lige så meget folk, de elsker North Turner. For hans shot call, hans play calling hedder det. Så synes jeg virkelig, at de bliver nødt til at lade lidt mere til ham. Jeg synes, det vil faktisk være meget frisk, hvis de begynder at bruge Jerick McKinnon og Bridgewater som en kombination meget mere. Fordi et eller andet sted, så er det lidt ligesom, hvad kan man sige, at Jerick McKinnon, han minder mig, hvis han kan, jeg tror, det er rimelig overbevist om alt det videomaterialer og videoer og snak og alt muligt, der har været om ham, så er jeg overbevist om, at han kunne godt komme til at minde om Matt Forte et eller andet sted. Det lyder lidt farfetched, men Matt Forte, han det kunne godt blive sådan en dynamic duo i den retning, det kunne man godt håbe på, og det vil give noget helt andet, hvis man så havde en double backfield med ham og Adrian. Selvfølgelig skal man ikke gøre det, bare fordi man kan det. Men det kunne være meget fedt at se Jerick McKinnon få noget mere spilletid. Og det tror jeg faktisk vil ændre lidt, at det gør det mere til Teddy's offense. Fordi det, nogle gange så det bliver skimmende at se Vikings, når de spiller. At de spiller så meget monotont. Og så meget på det fucking run game, jeg ved at kaste op. Altså, det er fedt nok, og det er hard nose og smash mouth og det hele. Og det reflekterer rigtig godt Mike Zimmer, som i min verden er en top 5 coach. Altså det er Belichick, Mike Tomlin, Andy Reid til dels. Jo, ham kan man godt tage med før ham, mere på grund af hans legendestatus. Så vil jeg da nok sige, Fox, hvad hedder nu, Bears træner, han er sindssygt dygtig, Fox. Jeg må ikke glemme hans navn. Ja, Fox, for træneren for, eller headcoachen for Bears. Han synes jeg er genial, dygtig træner, han skal nok få rettet Bears op. Så synes jeg, altså så før, og så den sidste før Mark Zimmer. Jeg kan i hvert fald sige så meget, at ja, Bruce Arians må det jo egentlig være. Det tror jeg egentlig lidt et sted. Han er en fin nummer 4 på min liste. Eller han kan jo så stort set være nummer 1, hvis det skulle være, hvis det ikke var fordi Belichick var her. Men han er definitionen af det Vikings, de spiller. Det er den der hard-nosed, hard, tough team, der bare altid kører på røven ud af bukserne, og ikke dropper plays, bedst reflekteret af Anthony Barr, den her helt store up-and-coming linebacker, som er for en anden meget, meget stor linebacker i fremtiden, Eric Kendricks, til at stå lidt i skyggen. Men han finder bare imod Atlanta Falcons stand for, hvor ellers Vikings de fuldkommen håbløs lader en af Atlantas running backs løbe igennem, og egentlig burde score touchdown, men han finder bare, han får simpelthen løbet ham op, efter han egentlig har været ned og lavet en tackling, nok lidt mislykket tackling, og Viking får ikke sealed the edge, som man kalder det. Men han kommer tilbage og får bokset den ud. Jeg kan ikke huske, om det er Andrew Sandejo, eller det er A.K.A. Pendejo, eller om det
Exum, som er Exum Junior, eller hvad han hedder, der recover den. Men det er sådan noget der, det er virkelig det der, det er virkelig det, og det er det samme, der var mod Seahawks. Altså den der mentalitet, måden de kommer ind og rammer punteren på, sådan at han er selvfølgelig lent snap og dårlig. The conditions var elendige, men det var også bare definitionen af, hvad Vikings var. Og så selvfølgelig, så vil jeg også sige, en del af gamesen, at det er ikke genialt, det der kommer ud af B-Water Center. Især nede downfield. Der er altså simpelthen nogle overthrows. Det er hele tiden det samme. Der var virkelig nogle grimme nogen, og der var også det game mod. Altså det er sådan noget, alle de glemte. Frygtelig kamp imod Green Bay, han havde. Virkelig ring. Virkelig, virkelig ring. Så er der en interception, og det var jo simpelthen til at kaste op over. Men jeg vil se lidt mere fra Bridgewater. Jeg vil se, om faktisk tør at løbe. Måske et run option play. Jeg synes faktisk, han kan noget af de fødder. Det er meget undervurderet, men de bliver nødt til at have nogle andre dynamikker i teamet. Og det er NFL nu til dags. Og de er simpelthen for gode, de er de bedste hold til, hvis du bare kører den konventionelle løb. Løb, og så op og kast. Løb, kast, løb, kast. Og så en variation, og måske en end around et eller andet sted. Altså, det er lidt for nemt et eller andet sted. Så skal du være så god. Så jeg synes faktisk, Vikings, de må gerne prøve noget lidt mere fleksibel shot calling, eller play calling. Og det, der kigger jeg lidt på North Turner. Jeg synes, defensivt, der er de 100%, hvor de skal være. Stort set, ud fra materialet, der er jo, hvor de skal være. Der er store, der har været alle sæsoner, siden han er kommet til Mike Zimmer, så har der været nogle gaps i secondaryen, hvor det er tydeligt, at, hvad hedder han nu, Xavier Rhodes, han er en dygtig shutdown corner, men hold nu, for han har problemer med penalties. Har haft. Det er jo simpelthen sådan, at han der skulle have, jeg ved ikke hvad det var, om det var boksehandsker eller et eller andet på til træning, så han undgik at lave de der penalties, og han på den måde øvede sig i det, i at undgå det. Og så har vi jo så i typisk stil, så har vi så Anderson Dehor, som hvad er han egentlig, han safety, det må han jo egentlig teknisk set være. Og det er jo siden af Harrison Smith, som mange, mange, mange år har været undervurderet, og nu fik han endelig sin payday, og det hjalp ham gevaldigt. Nu har han fået sig et reputation, men Anderson Dehor, ham er jeg altså ikke lade stå. Jeg synes det, men så til gengæld, så har de sådan en som Captain Munnelin, og den var ikke særlig god det første år, men det siger meget om hold, hvad det er for nogle typer. Han er virkelig en karakter på holdet. Og det er et hold med karakter, det er et hold med stemmer. Det er på den måde, det skal forstås, at de har alle sammen noget personlighed, og men de følger systemet, og de er tro til systemet, og de kæmper alle sammen. Og der er han sådan en genial rollespiller, sammen med Everson Griffin, som også er dygtig, og B-Rob, Brian Robinson, eller hvad han hedder. Robinson. Eller så har vi selvfølgelig Chad Greenray. Det er i hvert fald også sidste sæson. Det er også den sidste sæson. Men det er simpelthen sådan noget, der er det, man bliver faktisk glad af at se Vikings spille defense. Fordi de er så gode, især på goal line. De er virkelig gode ved goal line stands. I hvert fald i starten af sæsonen var de. De har lidt for mange af de der. Det er altid det, jeg har haft, når jeg har set Vikings. De har haft sådan en frygtelig tendens til før i tiden. Hvor de simpelthen spiller godt i 2 quarters, og så efter halvleg, så kommer de så dårligt ud til 3rd quarter, så det er til at kaste op over. Det har de fået væsket ud. Det er virkelig godt, at de har fået det. For at vaske tavlen ren, hvad angår det. Til gengæld så har de lidt for mange. Det havde de i hvert fald i den sæson, i de store primetime opgør, hvor Adrian, han er ikke så stor en del af det, så virker det alligevel, som om de er så stedfaste. Det er det, jeg mener med fleksibilitet, at de ændrer ikke shotcall, playcallen, fordi de insisterer, og det er jo det, man så ser imod Denver i, hvad var det, uge 4, hvor han så laver det der touchdown, og det er fint, og det er fantastisk. Men du har så også brugt stort set halvdelen af kampen på, at det kom lidt sent, og det kræver rigtig meget defense, og det smadrer dem, og det kan du også se, at deres roster var altså ikke, hvad den var i starten af sæsonen, og det er en del af det, men Vikings, de har nogle fundamentale spillere, der skal være inde, før at de fungerer rigtig godt. Du kan ikke, hvis du tager Harrison Smith ud, hvis du tager Everson Griffin ud, hvis du tager Linville Joseph ud, hvis du tager
Anthony Barnes eller Eric Kendricks ud, så er de ikke det hold, de er. Eller hvad? Måske Xavier Rhodes kan diskutere. Du kan også, hvad hedder han, Terrence Newman på til en vis grad også diskutere, hvis du tager ham ud. Og der er det så vigtigt, at Trevor Wayne sådan stepper op i år, ligesom Cordarrelle Patterson, som har store forventninger til, burde kunne gøre. Men hvis du tager de der spillere ud, de der type spillere ud, så er Vikings bare nogen af dem ud, så er de slet ikke lige så gode, som de er. Så det er vigtigt, at de ikke får for mange snaps, at det ikke bliver sådan noget Eagles-agtigt under Chip Kelly, hvor ja, der er en upside i, at det andet hold, de skal have bolden hele tiden og bliver mørnet, og de kan ikke følge dit tempo. Men til gengæld, så skal de eget tempo, hvis det så ikke fungerer, så skal de jo, det jo hele tiden spille defense, og det er der, jeg gerne vil se, at du på en eller anden måde får converted det på en lidt mere positiv måde, end det har været tidligere for Vikings. Hvor det er alt for meget Adrian at prøve at genskabe AP2K all day. Men altså, det er måske ikke lige der, den skal være. Også hvis han skal være der i flere år og være succesfuld, så tror jeg også, det er vigtigt. Selvom han er en grinder, uden at det skal lyde ulækkert. Men han er altså virkelig sådan en. Han skal også have sine snaps, og så bliver der utilfredshed. Jeg synes bare, man må lige let it go nogle gange til, hvor playcalling skal være fokuseret på Teddy og ikke på Adrian. Hvem det er bedst for, fordi Teddy han skal også have mulighed for at styre holdet. Det gør han. Han er også begyndt at gøre det i den her offseason. Med sine små training camps og receiver camps og hvad det hedder. Og så for helvede for noget brugt Kyle Rudolph. Han er en genial tight end. Han har sine små drops nogle gange, men han er virkelig god. Så kredit til deres taklende tight ends, Pruitt og hvad de hedder. Det er simpelthen genialt, det de laver. Det er meget undervurderet del af NFL. Og det er der, det bliver godt med Laquan Treadwell. Og vi får en taklende receiver, der faktisk kan noget. Udover, så har vi så selvfølgelig Stefon Diggs, og han er genial. Han er bare, har nogle gange problemer med de fysiske cornerbacks. Især med shutdown cornerbacks, der har han problemer. Selvom hans ruter er geniale. I hvert fald flawless. Også det, trænerne siger. Så det stoler jeg på, og det er også det, jeg kan se. I forhold til Cordarrelle Patterson, for eksempel. Men ja, det er jo egentlig basically det for Vikings. Så jeg gætter på, at de skal nok have omkring den samme sæson. Måske 10 eller ja, 10 wins deromkring. Det vil jeg gætte på deromkring. 10-6 deromkring. Det er min forhåbning. Det bliver svært i år på grund af schedule. Men ny stadion. Flere spillere. Meget bedre. Hvad kan man sige? Ja, roster. Eller depth chart hedder det. Den er meget, meget mere bred der. Selvom der er mange fundamentale spillere, der bare ikke må blive skadet. Og det der, jeg synes Vikings, de skal virkelig passe på. Og så selvfølgelig skal vi blive bedre i red zone. Men igen, det er det samme med Teddy. Men så er de andre hold. Ja, jeg vil sige, det har været et tumult uden lige med de der skiftende quarterbacks og Max Sanchez, eller hvad du vil kalde ham, som er mere eller mindre en joke, og ikke burde være i ligaen overhovedet. Han kan være en backup et eller andet sted. Han kunne være sådan en typisk backup for Roethlisberger, sådan helt håbløst. Jeg vil sige, altså et hold som Pittsburgh Steelers, det for mig, udover Le'Veon Bell og hvad fanden er den anden hedder, helt glemt hvad han hedder. Ja, det er lige meget hvad han hedder. Der er super receiver, det er ikke særlig svært at finde ud af, hvem han er. Det var mig, der lige har en brain fart, men de har så meget forventningspres på sig. Og jeg ser, det er det, jeg ser, i hvert fald for mig selv og til mine venner, jeg havde, da jeg sad i playoffs, de har ikke noget defense for helvede. Og nu må den illusion stoppe med, at defense ikke er vigtigt. Du kommer ingen vej, hvis du ikke har defense. Og alle gange, Pittsburgh, de har lavet noget, som man sagt, de har haft et defense, der kunne noget. Og det kan ikke være offensivt, det hele. Det kan ikke være San Diego Chargers, selvom de stinker til at pass protect. Men det er bare sådan forholder tingene sig ikke, og det er ikke godt nok. Og jeg tror virkelig, at de kommer til at skuffe. Jeg tror faktisk godt, Pittsburgh, de kan komme til at skuffe i
Det kan godt være, at de kommer videre i playoffs. Det gør de nok højst sandsynligt. Men jeg tror ikke, de kommer meget længere. Og jeg synes, de er dybt overvurderet. Fordi som fundamental, jeg elsker Mike Tomlin som træner. Men som bredde, der har de ingen bredde i defensiven. Og der er secondary, den er jo til grin. Altså fuldkommen håbløs. Det er ikke fuldkommen håbløs, men den er i hvert fald ikke god nok til at være et Super Bowl contender i min verden. De er playoff contender, men så er det ikke mere. Så er der selvfølgelig Cincinnati. Ah. Lad os bare sige, at de skød sig selv i foden sidste år, så de burde egentlig godt kunne vinde et playoff-opgør, men jeg har dem det samme sted, som jeg har Houston, Texans et eller andet sted. Men selvfølgelig kommer de playoff. Det gør så godt være, at Houston ikke gør det i år, hvis Colts tager sig sammen. Men jeg vil mene, at jeg ser det bare ikke for mig. Jeg ser det slet ikke for mig efter de her roster-ændringer. Jeg synes ikke, de har været gode nok. Et eller andet sted. Til at man kan. Jamen, jeg synes bare ikke, de har nok talent. Selvom de emmer af talent på visse positioner, så synes jeg ikke, de har nok. Og de er overhovedet ikke clutch, nogen af dem. Der er slet ikke det, der skal være, når det gælder, virkelig gælder. Så videre med dem. Coles, dem så jeg over det, det afhænger jo selvfølgelig rigtig meget af, om de kan holde. Om Lok, han kan få slået bolden, om han kan få. Ja, om han kan få gang i et eller andet, om de faktisk har et run game i år, det ved jeg ikke, om de har, og er lidt balanceret, om de har defense, hvem ved, jeg tror altså ikke, jeg vil have mine forventninger alt for store, selvom jeg elsker Andrew Lux for hvad han er. Nå, men videre, så Houston Texans, ikke store forventninger, jeg tror ikke, de kommer i playoffs. Det er simpelthen noget bøvl med Brock Osweiler, det er simpelthen for ringt, at han får så stor en kontrakt. Det er jo pinligt, stort set pinligt, at han kan få sin kontrakt, når han ikke har bevist en dør. Altså, for mig der er han på niveau med Max Sanchez. Altså, sådan rent leveringsmæssigt, hvad han har leveret de sidste par år. Ikke en skid. Han havde lige lidt op at opgøre, men det var altså også lige så meget Denver, som spillede godt som hele som hold. Så har jeg. Ja, lad os bare tage Super Bowl vinderne. Denver Broncos. Ah. Det er lige før, jeg vil gætte på, at de har sådan en rigtig sløset anden sæson, eller Flacco og kompagni havde efter deres Super Bowl win. Sådan en rigtig sølle sæson. Eller ikke sølle. Sådan en eller anden, hvad skal jeg sige, 500 sæsonagtigt, eller hvor de bare aldrig rigtig får det til at hænge sammen, fordi, ja, Von Miller og hvad de hedder, de er genial, men de har altså også mistet en del, og det er altså ikke det samme hold. Og jeg tror bare ikke, det holder, for jeg synes, de var døde heldige i Super Bowl. Altså, de var ikke døde heldige, fordi de var gode på defense, men deres offense, det bliver altså straffet på et tidspunkt, når modstanderen, de er gode nok til ikke at smide bolden, eller til at modstå pass rush, til at modstå de schemes, de har. For eksempel, hvis en quarterback, der ruller ud, det vil virke meget bedre. Hvis du ruller ud på hvis du har Aaron Rodgers eller Russell Wilson, sådan nogle typer der, de vil være ren, grimt ord, cancer, over for Denver's forsvar, fordi det afhænger så meget af timingen, at de kan få det der pass rush, eller hvornår afleveringen den falder, sådan rent timingsmæssigt. Nu længere tid der går, nu dårligere bliver deres defense, især deres secondary. Så jeg ser stadig problemer, det var der også der, og jeg forstod ikke, hvorfor de ikke kunne forlænge spillene mere. Med fødderne, eller rullet lidt mere ud med Cameron Newton, som vi også kan tage nu. Jeg tror, Carolina, de kunne godt lave en back-to-back trip. Jeg ser ikke, hvorfor de ikke skulle stoppe. Jeg synes, Ron Rivera, han er en dygtig træner, og han er ligesom Mike Zimmer, han har det totalt ind i ilden. Altså, der er en ild, der brænder ind i truppen, og nu må de jo være rimelig hårdkogte, de der drenge der, som højst sandsynligt gør alt for at komme tilbage og modbevise folk. Det kunne godt være back-to-back MVP, vi kunne have. Det kunne jeg tæt på. Jeg overvejer det. Jeg vil sige, ja, nok 12-13 wins, vil jeg gætte på. Så videre til en anden contender i NFC. Arizona. Ah, nu tror jeg altså også, det er ved at holde. Fordi folk, de bliver ved med at ligesom at
Pittsburgh, ja, det er fremragende offense. De har så et bedre defense, det er sådan noget helt andet. Men hold nu ferie, de afhænger meget af, at deres quarterback han er safe. Og hold nu kæft, folk de overser altså også deres problemer. Altså, de er jo heller ikke et fejlfrit hold. Det er et well-coached hold, det er et hold, der er i harmoni. Det er slet ikke det, men det er det samme med, hver gang med Carsten Palmer, får nogen for helvede, lad nu være en gravplads for tidligere quarterbacks. Altså, det er jo decideret ringet at se på til tider, at du skal have sådan en gammel gris til at løbe rundt derinde. Altså, for nu for dævlen, for ham solgt, mens han stadig har penge værd, og få nogle drafts ud af ham. Altså, jeg ved, for mig, der kommer du ikke i Super Bowl med ham. Det kan godt være, du kommer i Super Bowl, men du kommer i hvert fald ikke til at vinde, fordi hans sæson, ligesom så mange andre quarterbacks deroppe i alder, den falder altså med tiden, lige meget hvad du vil. Nu længere sæsonen er, nu mere du skal spille eksplosivt, som de gør på offense, nu mere pass rush, der kommer mod ham, nu mere immobil, kan man sige, bliver han. Og kommer kun til at skade den. Så videre til, hvad jeg tror, altså, så har vi til de der midt imellem hold. Vi har Jets, vi har Rams, Giants, som folk gerne vil hype op, Cowboys, Redskins, for den sags skyld, NFC East i det hele taget, Poa, nogle midt imellem hold. Det er bare nogle fylder, det er sådan nogle, man kan tabe til, og det er sådan nogle hold, man skal virkelig sætte X ud fra, når man møder dem. Men man må ikke tabe til sådan nogle. Det er i hvert fald skidt at tabe til sådan nogle. Fordi jeg ser dem ikke som værende noget som helst værd i playoff, fordi de har ikke nok kvalitet hele vejen rundt. De mangler simpelthen kvalitet på mange positioner. Altså, det er sådan et hold, der har gode kvaliteter nogle steder, men totalt manglende andre steder, og altså eksemplificeret med Cowboys, det er jo genial offensive line. Okay, nu er det blevet okay med running back, det var ellers helt af helvedes tiden før. Det var i hvert fald ikke godt. Så har vi Tony Romo, det er simpelthen så ustabilt, og det er egentlig også det, der eksemplificeres ved de her hold. Det er ustabilitet, det er ikke et fast niveau hver år, hver kamp. Så er det enten offense, der kører, eller så er det defense, der kører, eller så er det shusk på special teams, eller så er det shusk andre steder, hvilket også er meget overset special teams. Hvor vigtigt det er at ikke have shusk derpå. Det er jo åbenlyst, hvorfor man ikke skal have det, men også bare det stabilitet, der er. Men det er simpelthen key, at de der hold, de skal tænke mere over deres rosters, de skal stoppe med at lave sådan nogle hopeless trades, som Redskins laver med at få Norman ind, eller hvad fanden han hedder. Ja, nu er jeg ikke glemt, hvad han cornerbacken for Carolina. Det er et super trade på papiret, men du smider altså også fremtiden på det der. Og det er en Carolina, der kommer til at grine, fordi de kan godt finde cornerbacks, der er lige så gode igen. Det er overbevist om, fordi det handler rigtig meget om coaching, for at sådan en spiller bliver god. Så har vi hold som Bucks, ja, de er vel også i den samme. Det er det samme, det er igen dysfunktionelt hold, der er gode aspekter, og så er der aspekter, der ikke fungerer lige så godt. Op og ned hold, vil jeg egentlig kalde dem. Så har vi Baltimore, dem har jeg forventninger til i år. Dem tror jeg godt kan noget. Selvom det egentlig også på papiret ikke burde blive meget bedre end Houston Texans. Jeg tror godt på, at de kan noget. Jeg synes, at John Harbaugh, eller hvad den hedder. Ja, det må være Jim. John Harbaugh. Han er i hvert fald også en top 7 coach. Han er virkelig dygtig. Og hvis holdet ikke fungerer sammen, så skal de nok komme langt. Fordi de er sådan et hold. De kører altså. Det er et hold, der er indspillet. Der har noget at spille for. De har noget revanche. Og de var jo tæt på i mange omgange sidste år. Hallingers hold var jo skadet. Det kan man så sige om delhold, og det kan være, at det bliver det samme igen, men jeg synes bare, at det er endnu en af de der hold, der har fundamentalen på det rigtige, og en coach, som spillerne, de kan følge en effekt på den måde, som de kan ledes en ild, som jeg kalder det, og det har de der. Så der er et grundsten af der, som jeg fx ikke synes, der er i Jets eller andre steder, eller i Houston for den sags skyld, selvom de har en fin coach. Så, ja, hvem ellers
Seahawks, som så egentlig, at den kan jo lige så godt bare skrive videre til playoffs. De er i playoffs, ligesom de kan godt komme af helvedes til for start, men de kommer altid tilbage. Russell Wilson, han er i min verden PT, sammen med Cam Newton, min top 2 quarterbacks. Jeg synes faktisk, han er bedre end Aaron Rodgers. Selvom Rodgers har haft en elendigt pass defense, eller et pass, hvad hedder O-line, hvad hedder det nu? Ja. Ja, protection har haft, elendig protection, så. Men det havde Russell Wilson også, og jeg synes, han er meget mere fleksibel, og han kan mange flere ting. Og så er han bare så stabil. Det er Rodgers også, de er jo lige ved siden af hinanden. Og for mig så er de det samme som Green Bay. Det er surefire playoff, og de to hold er, de kan komme så langt. Altså, de kunne nemt møde hinanden i et NFC. Ikke divisional, det er nærmest championship-agtigt, eller også. Hvor de skal kæmpe om pladsen i Super Bowl. Så er der altså selvfølgelig altid Patriots, og de skal nok altid komme i playoff. Lidt noget rod der er med Brady-situationen, men ja, det er fint nok, nu har de fået det ud af verden, og nu kan vi fokusere på det, de er bedst til. Det er at spille fodbold. Og heller ikke at prøve at rekruttere Kevin Durant for til Celtics i NBA. Men de skal nok komme, hvor de er. De er jo egentlig fået bedre roster i min verden. De er lidt... Jeg synes ikke, deres defense er imponerende. Det er ikke imponerende. Det er ikke, hvad det har været. Og jeg synes, secondary, den kan man altså godt kigge lidt på. Den er... Der er nogle klare weaknesses. Det samme i offense, det er meget baseret på 3 eller 4 spillere, der skal lave placene. Det kan godt være, at de alle de andre, de laver, sætter det op. Men der er rigtig mange tendenser i deres spil, man kan opfange. Og så har vi, hvem har vi ellers til sidst? Ja, Kansas City Chiefs, de skal nok nærmest playoffs, det er ligesom de der Jets og nogen der, det er lige på vippen. Er der andre Oakland Raiders? Ej, det tror jeg ikke på, det er ligesom Jacksonville, jeg synes de ligger i samme skuff, der mangler noget. Selvom jeg synes Jack Del Rio, han er en rigtig dygtig træner, han har noget af det der, man kan følge, og har noget af det rigtige, så er det altså et hold, der mangler. Altså, det er let karakterløst, når det er i modgang. Det er ikke et hold, der kommer til at lave super comebacks. Jeg synes, altså Derek Carr, lige så meget du kan lide hans arm, og alt det, han kan, lige så mange håbløse fejl, han laver, han ligesom Blake Bortles. Altså, det er ikke særlig stabilt. Og det bliver du nødt til at have. Og jeg synes ikke, han er, for mig, så har han ikke leveret bedre end Teddy Bridgewater, selvom jeg er Vikings fans. Og du kan bare se på recorden. Og det er lige meget, hvad du siger. Mange af de der nederlag, de har i Oakland, det er altså også på grund af dårligt quarterback-spil. Selvom deres defense, som er så er blevet boldstret, væsentligt er blevet bedre. Så jeg synes faktisk bare, at de der to hold lige mangler karakter. Og det er sådan lidt stærkt, at der er loser-tema over dem. Som der også har været over Vikings. Det skal de have visket ud. Og det tror jeg, med de to klubber, så tror jeg klart mest på Oakland, fordi de har en træner, der har noget karakter. Jeg synes... Jackson, det kan godt være, Jackson er lige gået med en træner nu. Men, er det ikke til at hoppe over det, han leverer. Han kunne nemt risikere at være fyret næste år. Og det samme kan vi så sige, Mike, eller hvad hedder det nu, Mariota og hvad hedder de? Nu skal jeg tænke mig om, hvad hedder den klub? Tennessee Titans, det er lidt det samme, det bliver også en skød sæson. Altså, det tror jeg bare virkelig ikke på. Ligesom meget folk gerne vil hakke op. Se på det nøgteren. Er det et balanceret hold? Nej. Er det et hold med god coaching? Nej. Altså, er det med nogle flashy spillere? Ja, det er det. Så det er fint, og det er sjovt at se på Game Pass. Og ja, Red Zone. Og alle de der ting. Altså, det er sjovt nok. Men det er ikke godt nok. Til playoff overhovedet. Og de har rigtig mange tilfældigheder, før de kan ind i en situation, hvor det ender godt. Og de har ikke lært at vinde endnu, mange af de der klubber. Som f.eks. min Vikings, de har lært. De har lært at vinde kamp. Og hvordan man vinder en kamp. Altså, det lyder helt håbløst, men
Meget af det handler også om, at der er en selvtillid i truppen. Der er en selvforståelse. Det skal man have banket ind, og det gør man altså ikke ved at skifte træner. Men selvfølgelig skal du have den rigtige træner. Men det er lige så meget det der med, at der er den der selvbevidsthed i truppen, vi er gode nok. Og den er altså lidt manglende i de der type hold. Der kunne jeg godt se problemer opstå. Hvem kan jeg ellers diskutere, debattere? Det er vel egentlig omkring det. Broncos, Patriots. Jeg sidder bare, jeg sidder med en fornemmelse. Altså selvfølgelig, så man forventer Colts, Pittsburgh, ja. Jeg tror bare, det bliver den Patriots, som så vanligt. Altså, medmindre der kommer et eller andet magisk op for Jets, hvilket jeg ikke tror på. Buffalo Bills kunne man godt overveje lidt. Jeg synes, altså, de har noget i deres quarterback. Men de giver ham bare ikke rigtig chancen. Og jeg er helt glemt, altså, den der running quarterback, mørke running quarterback. Han har altså noget. Og det er lille Russell Wilson, der er i ham. Jeg synes, de skulle gå med ham. Men det kan godt være, det er for meget problemer, de har. For meget ustabilitet. Men jeg kan lige tjekke, hvilket hold jeg mangler. Lige 2 sekunder. Undskylde. Tjekker lige på en iPad. Der er nogle hold, jeg mangler. Eller i store træk hold, jeg mangler. Så ja, så vil vi være der. Nu skal vi lige se, hvem der. Gå lige ind i schedule her. Okay, så er vi der. Ja, Miami, det er jo lortehold, det gider jeg ikke engang diskutere med nogen. Atlanta, det er lidt ligesom, altså, for mig Houston. Det er ikke godt nok i længden. San Fran, det er stadig garbage, uden nogen som helst kontrol. Detroit, heller ikke ved at snakke om. New Orleans, de skal droppe det der setup, de har lige nu. Og få nogle picks ud af det, og få genstartet det her. De har vundet deres Super Bowl. Ja. Detroit. Marit. Ja. Hvem er der ellers? Der er værd at snakke om. San Diego. Måske lidt bedre med den nye offensive line. Mangler altså noget defense. Ikke særlig balanceret. Ring run game. Der er nogen, der i hvert fald nogen, der skal steppe op der. Ja, så er der vel ikke så mange andre i min verden. Jeg tror ikke rigtig på nogen af de andre hold. Altså, jeg sidder og tænker, selvfølgelig, jeg synes jo virkelig ikke, at AFC ser særlig stærk ud. Jo, jeg tror, det bliver meget NFC-præget. Fordi jeg ser bare ikke det, så er meget kvalitet kommet derfra. Jeg mener, Colts, eller Jets, eller nærmest disbelief, altså, hvad fanden skal der komme ellers? Altså, der er ikke rigtig meget kvalitet i Baltimore. Det skal blive sådan noget, eller Pittsburgh. Ellers så er det bare Patriots, og så er det jo hele den der pulje, ligesom i år. Jeg tror bare, man kan stort set copy-paste det playoff-billede, vi havde sidste år i NFC. Stort set. Man kan diskutere. Ja, selvfølgelig kan man jo altid tage Cincinnati. Cincinnati, de er også altid en lille smule udefra i AFC. Og det samme er et eller andet sted Chiefs også. Men okay, yeah. NFC, Seattle, Arizona, Green Bay, Vikings højst sandsynligt. Så har vi, hvem kan vi ellers have? Derfra der begynder det jo at lave lidt noget, de to sidste. Lad mig lige se. Okay, så vi har Green Bay i NFC. Så har vi Seattle. Så har vi Arizona. Og så har vi
Hvem skal vi gætte på for North Division? Ja, udover Vikings selvfølgelig, så har vi... Men jeg synes simpelthen, at East Division er så svær at spå. Jeg har set Dallas. Så jeg ikke gider at se på dem. Og så... Filen. Jamen, så har vi selvfølgelig... Ja, så har vi selvfølgelig 100%. Det er helt glemt. Så har man... Surefire. Hvad hedder de? De hedder... Charlotte Hornets, så har jeg lyst til at sige, det hedder de jo ikke. Carolina Panthers, de er sjovt faktisk. Okay, så NFC, Green Bay, Seattle, Panthers, Vikings, Dallas, Arizona. Det var det. Undskyld, den ramble og så langt til de to. AFC, gætter på playoffs. Bare total farfetched prediction. Baltimore. Lad os se, hvem kan vi ellers tro på? Cleveland? Nej. Kansas City, dem tror jeg på. Så Baltimore, Kansas City, Indianapolis, de burde altså kunne gøre det. Så måske ikke haft det, at divisionerne er så svage, så kunne det godt være... at Houston, de har en chance. Pittsburgh burde også have en chance. Og så må der jo så til sidst Denver Broncos, nej, Patriots eller Broncos. Broncos, de er sådan lidt Broncos og Oakland, de er sådan lige i yderkanten af min halløjse. Og hvem jeg tror, der vinder det hele lortet næste år, godt mistænkt desværre Green Bay. Den kunne jeg godt mistænke. Så et eller andet Green Bay eller Seattle mod Patriots. Det kunne jeg godt se. Så det var det for den her rant. Undskyld, det gik en lang dag. Håber du kunne lide videoen. Vi snakkes.